Hvad kan vi udlede af det data, jeg har der? Jamen, der kan vi se nummer 1 prædikter, hvorfor de her 13.000 stadigvæk render rundt med smerter. Ja. Nummer 1, det er overbevisninger. Falske overbevisninger omkring, hvad du skal, må, kan eller undgå. Det kunne for eksempel være, der har været rigtig meget her i coronatiden, det er farligt at arbejde hjemmefra, fordi du ikke har det korrekte bord, eller du sidder rigtigt. Ufrivillig ensomhed. Ja. Det er farligere end at ryge 15 smøger om dagen. Shotgun. Viden er noget, vi deler. Præsenteret af BMW i samarbejde med UNX.